Ja, thank you, John. Hvilket gav ham nogle problemer. Han var i øvrigt ham, der startede den kongelige porcelænsfabrik. Så møder han Sofie, og så bliver han gift med Sofie, som kom til at hedde Sofieholm, og derfor kom det til at hedde Sofienholm. Hun havde heldigvis 50.000 rigsdaler med i medgift, og det var så det, der gjorde, at man kunne bygge det helt færdigt. Og blandt andet kom pavillonerne på. Oprindeligt var det altså en lille ungkarlehybel, hvor man kunne tage ud og muntre sig lidt i weekenderne. Det gik Theodorus Holm lidt ilde med økonomien, så fra den kongelige porcelænsfabriks historie, der kan man også læse om, hvordan han en sen nattetime måtte flygte fra sine kreditorer og blev sejlet over til Alderswile på den anden side af søen, hvor der stod en karet, der så fragtede ham til Tyskland, hvor han sad, mens branden var voldsom i København. Men så var det igen det. Han var jo en god ven af dronningen, og hun synes, han var en sød dreng. Så kom han tilbage igen og genoptog dybest set alle sine pligter. Og det var jo at kunne på den led leve i fred og ro på Sofienholm, indtil han døde. Og Sofienholm blev derefter overtaget af en mand, Konstantin Brun, som hvis kone har indskrevet så meget stærkt i litteraturen og kulturen. Weisse og H.C. Andersen og Oehlenschläger kom og har alle sammen. Og hendes datter, Ida Bombelle, blev meget kendt, og jeg forventer, at alle damerne her vil følge i hendes fodspor. Fordi dengang var der ikke så meget fjernsyn, så hun så gik rundt, så stillede hun sig i attituder og viste sorg eller glæde eller morgensol eller regn. Og så stod alle mennesker og kiggede på Ida Bombelle, og Ida Bombelles attituder blev virkelig et begreb. Der så, for at springe hurtigt videre til det næste, det er, at så i 1860'erne, begyndelsen af 60'erne, der var vores oldemor, som vi ikke kalder dem, det var altså tip-tip-oldemor for nogle af de tilstedeværende, og oldefar, de havde jo så startet Familiejournalen og Illustreret Mønstertidene, og de var på det tidspunkt henholdsvis 38 og 35 år, og deres firma havde kørt i knap 10 år. Der boede de nede ved Fuglevad. Men de var kommet rimelig pænt ved muffen og var hårdt arbejdsomme, og så skulle de over og se på Sofienholm, hvor der var nogle mistbænke til salg. Det er sådan nogle, man har planter i, og så skinner solen på dem, så virker de ligesom drivhuse. Og så kom de over, og så de det, og så tænkte de, nej, vi køber Sofienholm i stedet for. Og så købte de hele Sofienholm, og var super glade, og der gik ikke mere end 14 dage, så kom ham, der havde solgt og sagde, ja, men hvis de nu fik 10.000 rigsdaler tilbage, om de så ikke ville lade handlen gå om. Og det ville de ikke. Og det var godt nok for familien. Og når jeg har valgt det her billede, så er det fordi, det er lidt skægt. Når man læser om oldemors historie, og hun var altså en spændende dame, hun var den første indtil videre, også eneste kvinde, der var chefredaktør både i Danmark, Norge og Sverige. Og i betragtning af, at det er på et tidspunkt, hvor kvinder jo intet havde skulle have sagt, de måtte ikke have en økonomi, de måtte ingenting uden deres mænd, så forstår man, at hun var utrolig glad for sin mand, fordi han syntes jo, at hun skulle bare gøre nøjagtigt, hvad hun ville. Men man bliver altså ved med at sige, at hun af alle, hun havde udvalgt sig 7 landsteder i Nordsjælland, allerede fra lille pige. Og der var Sofienholm for hende den yndigste. Nu var historien altså, at de var meget fattige og boede inde i Borgergade og flyttede fra Borgergade til Jagtvej. Så man kunne så undre sig, hvordan hun kunne rejse rundt og se de yndigste steder i Nordsjælland. Det gør ligesom ikke nogen mening. Men det gør det alligevel, fordi Fattigholm, som var en kendt, mærkværdig personlighed af navnet meget fattig,
havde 7 børn og havde hang til flasken, og hans far var arkitekt. De havde tilsammen, når de begyndte at tegne de pæneste steder i Nordsjælland, de har også lavet en masse inden for København og så videre, men de udgiver det for de yndigste steder i Nordsjælland. Det gør de, og han bor lige ved siden af den kongelige porcelænsfabrik. Den var inde på den kongelige porcelænsfabrik, hvor Laura Aller gik i skole. Så hun har set de her tegninger, hun har set den der tegning, fra hun var ganske lille. Og jeg havde sådan undret mig meget over, hvorfor stort set alle i familien, Karin og Peter, og vi alle sammen har haft den der hængende, fordi jamen, så bedår, synes jeg måske heller ikke, den er gammel, men det måske ikke er den allerhøjeste kunstneriske værdi, når man ser på dyrene og den slags. Men det har altså sin gode forklaring. Og oldefar og oldemor flytter herud, så over for Fuglevad, og de kommer inde fra Nørrebro, og de havde alle deres ting lejet inde på Nørrebro, og de havde møbler, der svarede til en treværelseslejlighed. Der må man have lov at sige, at der var godt med plads, når de kom herud. Nogle af tingene lejede de ud, mens de boede her, men der var stadigvæk rigtig mange tomme værelser. Og de tomme værelser, der fik min bedstefar og hans bror, de fik sat en stenpresses trykkemaskine op i det ene af værelserne. Så kunne de udskrive øve sig, de skulle alligevel ind og overtage firmaet, og at de kun der var en 12 års tid, det var sådan set ikke det vedkommende. I et andet værelse, der satte man duer ind, fordi så havde man en kæmpe voliere, og det var jo yndigt. Og så i et andet værelse, der havde man egern. Og min oldemor, hun troede virkelig på fred mellem menneskene, og hun troede også meget på dyrevelfærd. Og dyr skulle være, man passe rigtig godt på. Der gik lidt skov i lakken, da egerne gik ind og ud alle duerne. Og så stoppede man med at have indendørs voliere. Men de var som sagt meget fattige, og de boede herude, og så blev de jo mere og mere velhavende. Men det var stadigvæk sådan, at de holdt en stor middag for alle, der havde lyst til at komme hver søndag. Og den ene dag fik de flæskesteg, og den anden dag fik de kalvesteg, tror jeg var. Er det ikke rigtigt, Karin? Ja, sådan noget var. Det var i hvert fald, det var de samme 2 retter. Om sommeren fik de frugtbrød, om vinteren fik de en eller anden kage. Alle ægtefæller skulle have hinanden til bords. Og hvis ægtefæller ikke kunne holde hinanden ud, så havde de ikke noget at gøre i oldemors hjem alligevel. Og det var ikke fint folk. Det var ikke folk oppe fra Frederiksdal Slot. Hun inviterede. Hun kom der stort set aldrig, kun når hun skulle tale om tjenestepigerne. De en gang imellem kom derop, så tog hun op for at se, at de havde det okay, at de ville få det godt nok, for ellers skulle de ikke derop. Dem hun inviterede var den nære familie, og så var det lægen, præsten, pastor Rørdam kunne også godt komme nogle gange, men hun var ganske uden stads. Og hun ville for eksempel heller ikke have sølvtøj, hvad alle jo havde dengang, fordi hun gad ikke have noget, der skulle tælles. Og sådan var det. Og for dem, der bagefter har tømt Sophienholm og deres hjem i øvrigt, kunne man sige, der var ikke noget af værdi. Jo, der var nogle billeder af Mønsted, men det var fordi han havde tegnet til Sophienholm, eller til Familiejournalen, og så havde man hængt op hjemme. Men de samlede ikke på materielle goder. Og nu vil jeg snart lade ordet gå over til Karin og fætter Peter og Jørgen, der har nogle andre ting at fortælle, fordi her er der bare at sige, at Sophienholm blev oldemors uendelig store kærlighed. Og det forstår man jo, når man har været forelsket i noget, når man var en stor skolepige, og overhovedet ingen penge har, og det lå helt på månen. Og så, når du er 34, så har du det. Så er det dit, og så bor du der. Og hun elskede Sophienholm. I begyndelsen boede de der hele året rundt, men oldefar, der havde arbejdet med kemikalier for at fremelske farvelitografi og farvefotografi, havde fået ødelagt sine lunger, så han havde meget svært ved at tåle det danske klima om vinteren. I begyndelsen troede han havde tuberkulose, og ville slet ikke kysse nogen i familien mere, men der var jo ikke nogen.
arbejdslæger dengang, der kunne fortælle ham, at sådan var det ikke. Så de begyndte med at tage til Menton i et halvt år, fra oktober til maj, og så kom de tilbage og boede på Sophienholm. For oldemor, der havde arbejdsværelser herude, der var der altså en vidunderlig gave, og man må sige, at det havde sine omkostninger. Vil jeg lige bare fortælle, at det var jo altså ikke, som vi nu lige tager og kører op af Nybrovej. Nybrovej var dengang et hul. Ganske enkelt. Og de flyttede med alle deres møbler inden for byen og herud hver år. Der var numre bag på billederne, så enhver kunne se, hvor de skulle hænge og på stolene osv. Så får min bedstefar, han får blindtarmsbetændelse. Og den blindtarmsbetændelse var jo dødelig dengang. Der var ligesom ikke så meget at gøre ved det. Og at blive opereret var nærmest lige så farligt som at se, om det gik væk af sig selv. Da han havde været syg meget, meget længe, mente man, at nu kunne han godt tåle at blive flyttet ind til byen. Men hvordan skulle man få ham ind? Man kunne ikke køre på den der hullede, bumpede sti. Så fandt hans far ud af, som jo ikke var ingenting på opfinder, at man kunne tage en af de flyttevogne, som man havde, når man flyttede møblerne ud. Og så hang man 4 jernkæder op i hver side, og så hængte man en sengebund, så han svævede. Og så fik de svævet ham ind til Valby, hvor han så lå i sengen yderligere et halvt år. Så det har været en ganske alvorlig sag. Men oldemors sidste tid herude var ikke helt så enkel, fordi hun kom ind i en meget voldsom depression på et tidspunkt, som havde noget at gøre med, at hun havde arbejdet non-stop siden hun var 12 år. Og nu var hun over 60, og hun følte formentlig, hvor man resonerer sig til, at hendes sønner nu havde overtaget firmaet, og der var ligesom ikke rigtig plads eller brug for hende mere. Så der fik hun nogle år med meget voldsom depression, men kvikkede dog sådan op, at hun 14 dage inden hun døde, fik nye idéer til, hvordan man skulle lave nye serier til Familiejournalen, og de kom også igennem, og for at give en lille bitte idé om størrelsesorden af det, hun lavede. Så jeg ved ikke, om nogen af jer ser Familiejournalen nu, fordi jeg lige har haft den. Men der havde de sådan nogle papting, hvor man kunne lave kirker og slotte og figurer af. Man kunne klistre sammen. I kender dem sikkert alle sammen. Af dem noget, hun har lavet i stedet mellem 2 og 3 millioner inden hun døde. Så det var jo en lang historie. Men så vil jeg give videre, fordi de mere detaljer om Sophienholm, dels hvor vi går rundt, og dels er Karin langt bedre til det. Ja, men det var overhovedet ikke rigtigt, at det er bedre. For jeg synes, at den gamle historie, som Eva fortæller, den er fantastisk spændende og sjov. Den er altid med glad for at høre om. Og jeg vil bare sige, at oldemor, hun var helt syg for at få Sophienholm, men hun ville også gerne have Amalienborg. Hun sagde til oldefar, du kan selv vælge om til det Sophienholm eller Amalienborg. For hun kunne lige godt lide dem begge to. Det endte så altså med de Sophienholm. Jeg har boet her meget, og den sidste fest, som blev holdt her, det var vores bryllup. Hvornår var det? Det fik 7. 50. Jamen det ved jeg godt, den 7. juni. Jamen det ved jeg godt, men det var jeg kom nemlig til at skrive forkert på indflydelse. Jeg tror, jeg skrev den 9. i stedet for den 7. juni. Men årstallet, det var dog også det var. Det var 9. i 7. Ja, og det var i hvert fald galt. Men heldigvis ham, de skulle låne huset af, han var jo inviteret med. Og han opdagede og sagde, den dag kan jeg overhovedet det. Og så fik vi rettet det og skrev rundt til alle, det var ikke den der. Men grunden til at fortælle noget om brylluppet, det er, som sagt, at jeg synes dengang Sophienholm var fabelagtigt stor. Helt enormt. Vi var sådan cirka 100 til brylluppet. Og i dag, når jeg ser det, kan jeg overhovedet ikke begribe, hvor vi var henne. For i dag synes jeg slet ikke, det virker så stort. Og den venstre side der, pavillon der, det var der, hvor spisestuen var, og der, hvor brylluppet skulle holdes. Og hver gang, at det var en fest, der var rigtig stor, ja der, så
var lavet bedstefar, og muligvis til sidst Larsen. Larsen var en meget, meget vigtig person i Sophienholm og alting. Det var nemlig bedstefars chauffør. Og han gik ved siden af bedstefar og lavede alt mellem himmel og jord. Og jeg ved ikke, om det var bedstefar, som bedstefar var en meget, meget god tegner, og også lavede en troldebog til alle os børnebørn. Så lavede han i den der stue, hvor vi skulle spise stue, nogle søjler. Hele vejen hen ved alle døre og vinduer var der sådan nogle græske søjler. Det så fantastisk pompøst og flot ud i de skønneste pastelfarver. Og midt i var der sådan et stort skjold, og der stod der Peter og Karin, og så stod der bryllupsdagen. Og det blev stående indtil næste fest. Og da vores var den sidste, så blev vi stående meget, meget længe. Og det blev først fjernet dengang, at de skulle bruge det som udstillingslokale. Så røg det. Men der har været mange fester her, og der var mange strenge regler. Altså, da vi var bittesmå, så var det de der, som vi synes var sjovt med fastelavn og dukkehus, hvor vi fik pandekager og sådan noget. Men da vi så blev ældre, så havde vi jo Sankt Hans-aften, hvor der var en kildefe, som kom. Og det var jo vi meget med, den troede vi fuldt og fast på. Og så kom mor og fars generation og kaldte os sammen, og så skulle vi alle sammen stå nede dernede. Nej. Hvem skal skifte billedet ud? Ja, du har jo et billede af det. Nemlig, så vi kan pege rundt på Sofie. Nej, vi tager lige den tegning tilbage, ikke? Ja. Hvornår var det, du solgte? 64. Ja, og så prøver jeg lige, hvor den stod. Ja, du kan også godt tage et billede af kilden. Jamen, Den var lige på. hvad søren? Ja, Nå, men det er fordi, jeg... 16 af. Indgangen, kilden ligger der her. ja. Men der var billeder af den. Der er et foto af den, ja. Ja, Det er jo hurtigt finde. og vi har lige set det i småt. Og så fik vi et glas vand, kildevand, og så fik vi en gave. Og det var faktisk ganske pæne og fine gaver, jeg glæder mig meget til det hver gang. Men jeg har den dag i dag en stille tvivl om, det er rigtigt det, jeg oplevede. Fordi jeg siger, at vi fik vand, og det gjorde vi, det ved jeg rigtigt. Men at de voksne også fik det, det ville ikke ligne dem. Jeg er dødsikker på, at de har fået champagne. Men ja, jeg tror aldrig, de har drukket vand nogen af dem. Da jeg så blev lidt ældre, så var vi her til fest. Så fik vi lov at invitere vores klassekammerater og sådan noget herud til bal. Og det var meget, meget skægt. De var mægtig imponeret og synes, at det var meget spændende med de der store hus og med vandet og søen og så videre. Og der lavede vi nogle meget, meget vellykkede store fester. Men de gamle var jo alligevel lidt utrygge ved det der, at vi skulle gå. Og særligt Linda-alene havde de meget imod. Og den synes de altså ikke var noget for os at gå. Og til sidst fandt vi dog et kompromis, at vi måtte gerne gå i Linda-alene. Hvis vi fløjtede, for vi måtte ikke kysse. Så vi skulle fløjte hele tiden, og der skulle gå nogen der. Så nogle af de voksne, de gik der også for at se efter, at vi fløjtede. Og så kom så altså vores bryllup, som var det sidste. Jeg ved ikke, der er 1000 andre ting, man kunne fortælle, men jeg er ikke forberedt. Det var meget sjovt at fortælle i den forbindelse, for der var jo også små med, og selv inklusiv, at med søgangen, at det var altså uden for diskussion. Hvis du var under 12, eller ikke havde den lille flaske på, så gik du ikke dernede. Det var ikke noget, hvor du fik skæld og smæk. Det gjorde du bare ikke. Punktum. Og det er meget fornuftigt, for her, for ikke mange år siden, så en af vores børns venner kom til at miste et barn her, som druknede. Så det er jo ikke pjat, at man ikke måtte. Hvad med Aben Olsen? Aben, ja, den kan du fortælle om. Nej, jeg kan ikke fortælle om den, men jeg hørte den sidste om, men jeg ved ikke, hvem der er bedst til den. Jeg synes, den... Jeg er ikke så god til Aben Olsen. Aben Olsen var, hvis I kigger ud af vinduet, så vil I kunne se, at nede ved havnen, der er nogle træer. Der var dengang også et piletræ.
som hængte ud og hængte ned i vandet. Jeg tror, det er gået til grunde. Men det var altså lige dernede til højre for enden. Og Aben Olsen var en møgforkælet marka. Og der var dyr overalt. Og den her abe, så havde de en stor fest. Og så går den ud på den der pil. Og så lader den sig dumpe ned og væk af aben. Og folk bliver dybt bekymret over det der modbydelige dyr. Nu død og druknet, og det er jo helt forfærdeligt. Og Peters far og hans bror Bjørn, de må i smoking jumpe ud for at få den der åndssvage abe op. Og da de alle sammen er gået ud i vandet, så kommer Olsen gående ned ad græsplænen. Så er den svømmet under vandet, op bagved, og gået op bagved og hele vejen op. Så er det stået frit for ham ved at sige, om det var en tilfældighed, eller om Olsen var ikke så lidt klogere end de fleste andre. Og så havde vi den der papegøje, hvad hed papegøje? Den der er telefonen. Nå, det er ligegyldigt. Der var en papegøje, whatever. Og den ville ikke flyve. Og så vores bedstefar, han blev så rasende over, den ikke ville flyve, så han tog den på en pind, og så på den af. Og så fløj. Så hele vejen ud over søen. Og rundt og fløj den tilbage, og så satte den sig i toppen af Sjællands højeste fyr, der stod på grunden. Og der sad den. Og der blev den ved med at sidde. Og de kaldte og lokkede med det ene og det andet. Den sad. Måtte de til sidst sende en af gartnerne op. Og han måtte tage den stigehøjt, så højt han kunne, og så op. Og så satte den der tåbelige papegøje sig på hans skulder. Lige så sødt og kært. Og så klatrede den hele vejen ned. Det sekund fortalte min mor, eller vores mor, han satte foden på jorden, så bed den hans øre i 2 dele. Nej. Fra den dag ville den aldrig mere være i nærheden af en mand, hvor kun kvinder den ville have med at gøre. Der havde den altså fået sin livs oplevelse med mænd. Og så skulle den i øvrigt aldrig mere ud af flyve. Og det overholdt den. Min bedstefar var meget interesseret i dyr, og havde en fantastisk evne til at lokke dem til sig. Når han arbejdede, han elskede at arbejde ude i haven, så var der altid fugle ved siden af ham, eller på ham. Og en, der hed Peter, som en lille grå, kedelig gråsbord, som vi kom til at elske højt, fordi den manglede det ene ben. Og den kom hele tiden hen og sad på bedstefar. Og når vi kom næste år, så kom den igen. Hvert år var den der. Og nede for enden af, men det er nu altså i vores sommerhus. De havde også et sommerhus. De havde travlt, for de skulle fra det ene til det andet sted. Men om sommeren, der boede alle vi og børnebørnene op på Narve, det i Humlebæk. Og der var et stort træ, et piletræ. Og pludselig så gik det galt med det piletræ. Det gik ud. Eller noget af det gik ud. Og det havde stået der siden svenskerkrigen. Og er beskrevet under nogle ting med svenskerkrigen, der står det piletræ. Så bedstefar synes ikke, at det kunne man være bekendt, at det skulle gå ud. Så han satte sig til at studere, hvordan man gjorde med mennesker. Og så fandt han ud af, at det kunne måske også gøre med piletræet. Så han lavede et ordentligt hul i det, og så puttede han cement på, og jeg ved ikke hvad. Resultatet var, at det overlevede. Og eksisterer måske den dag, det ved jeg ikke. Men han kunne altså de mest fantastiske ting. Han var jordens bedste bedstefar, og vi havde skønt for både her og Hisse, hvis det blev tordenvejr. Så gik han op og vækkede alle børnebørnene, og forældrene var jo rasende. Det kunne være kl. 3-4 om natten, ikke? Og så skulle de alle sammen komme ned i vinterhaven, hvor der var glas til alle sider, og hvor der var digte rundt omkring på væggene fra svenskerkrigen. Og så fik vi inde fra familiesmagen de der kæmpe store papirblokke, som vi så fik lov at tegne med. Og så fik vi, og bedstefar han havde selv trylleblyanten, så han kunne selvfølgelig tegne bedre end vi. Han tegnede en bog, troldebogen, som vi alle sammen elskede højt, og så nu er blevet trykt heldigvis. Men, hvad siger du? Ja, der har troldebogen med. Har du den med? Ja. Okay. Vil I se den? Der er et flot billede af din bedstefar. Ja. Ja, der har vi den. Og den læser han også højt for os. Ja.
Vi elsker den, han godt gå rundt, fordi han er faktisk, han var god. Han var meget dygtig, synes jeg. Hvad siger du? Jeg tænker, om han kunne se det der. Nej, ikke, så skal jeg fotografere vandet. Men det var sjovt, at vi tænkte at få den der med. Men så vi også, når lynene kom, og så fortalte han alt muligt om det. Og vi var så heldige en gang at se et kuglelyn. Pludselig kom der sådan en kugle. Det er der ikke mange, der har set. Nej, og den gik ned i hækken ud mod Stejlepladsen, der i Humlebæk. Og så oven på hækken, så forsvandt den. Så det så fuldstændig eventyrligt ud. Og jeg kan se det for mig den dag, det var 100 år siden. Men der var nogen, der syntes, at det var ikke pænt, at man skulle gå derned og se de der syn, for de kunne stå ned på gårde og brænde, og hvad skulle de børnebørn lide sådan noget af ulykker og sådan noget. Men vi elskede det i hvert fald. Og så fik vi røræg, som vi skulle røre med kakao i. Æggesnaps. Det var så skønt. Hej, Ja. vi er spurgt herfra. Kaminerne på Sofienholm, har du fornemmelse af, hvor de kom fra? Kom de fra Italien? Kaminerne, de blå kaminer. De blå kaminer nede på... Det tør jeg sige. Det kunne godt være. Ja, de kom nok. Det var det vist noget mere om det, men det eneste jeg ved, det er, at de kom med fra Italien. Altså det eneste, jeg Så ved var om det et forsøg over, det var igen med et forsøg. blomster og det var, at det gang på gang redde vores ægteskabsøkonomi, at vi kunne køre herud og få alle de der blomster og mad og ting og sager. Det var skønt, vi var her uafbrudt. Var I det? Ikke helt. Jo. Ja, jeg var Ja, men du sagde det bare. Ja, endelig. Det var historien med Der er også nogle andre, altså bare for at vise, hvor skægge, tåbelige, vanvittige de var, at Olfra og Oldemor fik en datter, den yngste, der hed Ragna, og hun elskede dyr endnu mere, end nogle af de andre havde gjort. Med til historien hører, at ude på familiejournalen, der havde de startet en rottejagt, for de ville ikke have de der modbydelige rotter, så de lagde rottegift og ting og sager ud, og så, det siger de til Olfra. Og han kommer ud, og så ser han, at de har gravet en rottemor, eller der var en rottemor, der lå med sine unger, og dengang havde man jo ikke gift. Der foregik det en anelse mere på porten, når man skulle slå dem ihjel. Nej, de søde rotter. Tag dem straks op på mit værelse, og så lå de op hos kontoret, og så blev de fodret med fløde, til de blev store og raske og kunne løbe ud. Så de var eksotiske, kan vi roligt sige. Men der købte Ragna et æsel, som hun havde set inde i byen, som blev dårligt behandlet, og satte den herud. Ja, og det kom til Peter. Og æsel Peter, hvad er Peter? Er jo en massebetegnelse, ikke? Det ved vi ikke. Æsel Peter blev begravet herude, og det gjorde hesten også, fordi hun så en dag op ad Valby Bakke en kusk, der tævede sin tynde hest. Og så blev hun vred, så købte hun hesten. Og så tog den her ud, men den fik en sørgelig skæbne, for den forød sig og døde 3 måneder efter. Men den fik 3 gode måneder. Men det var også hende, der købte Markatten Olsen, da hun var ude at rejse. Og ja, altså antallet af... Ja. Olsen hed Nanse Olsen og var en dødlingehoved af Dengse var i Marka. Nå, okay, det var Dengse, der hoppede ud. Ja. Ja. Og Nanse Olsen, det var det, der døde. Det stak af, og så tog den holdt den fast for oven og for neden. Ja, nej, det var dumt. Det var dumt. Ja. Skal vi om Jørgen? Ja, jeg må så rykke til vores egen generation og med et helt tilbage til mine forældre, altså min fars generation. Og min far, han interesserede sig noget for, som noget, der eksploderer, og det er så også noget, der er givet i arv. De lavede blandt andet af det, der hedder calciumkarbid og vand, der kan man lave det, der hedder acetylengas, og det er der i gamle dage brugte i cykellygter, før man kan få det her med batterier. Men hvis man blander vand
og calciumkarbid, så bliver det til en meget sprængfarlig gas, som i virkeligheden eksploderer selv, hvis den bliver pakket op her. Og det havde de så fyldt i en stor kakkelovn med heroppe i stedet, altså min far, han prøvede, at det synes, det var skægt. Og så fik de så slukket ind i det, og det medførte, at rækværket ud til vejen, ved der var en hel masse vinduer, der gik i stykker her, og regnvæsenet kom, så det var altså ikke så smart. Jo. Og senere fortalte min far, så havde de fået fyldt, de havde bygget en stor jordbud, og den havde de også fyldt med acetylengas, men husketakkel over, så fik de altså lige stået i den, så det var en god ting. I øvrigt kan man købe calciumkarbid hos Matas, fordi man bruger det til at rydde muldvarpen med, men vær forsigtig. Min oldefar var jo på mange måder en fremsynet mand, som I kan forstå, og også med hensyn til forsigtighedsregler. Han havde blandt andet her, helt op på toppen af Sofien, og den vej ned bygget en brændt trappe, som kunne komme ud, hvis der gik ild, og ned, altså, så var der nogle friske trapper ned. Og dem måtte vi jo selvfølgelig heller ikke lege på, det gjorde vi selvfølgelig, og det var meget sjovt. Derudover havde han også sat brandpumper, og tog sådan nogle store spande, som, og det var lidt sødt, de var jo nok alle blot kover, men så var de malet grønne. Men det var sådan med en dobbelt virkelig pumpe, og med sådan en slange, som man altså kunne søge i, hvis der blev noget øl. Og i vores generation, der, altså nu var vi jo sådan på lidt forskellige alderstrin, og dem jeg legede mest med, det var en, der hed Kirsten, og hendes storesøster Hanne, ikke så meget, men Kirsten var ret jævnaldrende med mig, og en, der hed Muk, altså. Og Eva var jo ikke for lille, altså dengang. Hun var sådan lidt kavrøm, og det kunne ikke gå. Men der kan jeg huske, Kirsten, hun var sådan en ret rabian, altså der skulle ske noget, så jeg var lidt imponeret af det, fordi hun respekterede mig, at hun lød af fanden. Og der havde hun taget sådan en brandpunkt og sat ned, og dernede der lå havnen, og der var en stor robåd. Og der roede vi ud, der havde vi sat den brandpunkt ude på, eller vi havde faktisk kun taget punkten op og stået nede i vandet. Og så sejlede vi over til øen der, Hesteholmen. Og der var det jo almindeligt, at der blev lejet både nede ved Nybro, og de sejlede så over de der inde fra København, så havde de lejet over, så skulle de, og så havde de taget noget med, at de skulle lave mad til en båd og sådan noget. Og der var så også nogle fyre derinde fra, de ikke noget på sig. Og så, man hedder hun Kirsten, jeg tænkte, så sejlede vi ind, så pumpede vi vand på deres båd med den her brandpunkt. Og de blev jo stegt tøjlet, så blev det bare. Jeg kan huske, de smed råæg i hovedet på os, de ville spejle, og den ene han slog sådan en kniv i munden, og begyndte at gå ud i vandet. Og så sagde de også, nu kommer Anton med luftpølsen, men han kom nu aldrig. Jo, en anden skæg ting, vi havde, det var over i frugt. Der var en stor frugthave derovre, og der gartneren der, Andersen, han havde en masse sådan nogle bambusstokke stående til, også de andre ting. Blandt andet var der artiskokker, der groede højere op, og så spiste derunder det hele. Men de kunne faktisk gro her i den synskroning. Men de der æbleafdelinger og sådan noget, der tog vi nedfandsæbler og satte på de her piner, og der blev vi enormt gode til, når de sejlede forbi kagen og også i både. Der skyde på dem, der kunne vi samtidig få ramt dem. Det var ikke det var altså ikke her. Ja, det er vel sådan. Men i øvrigt kommer vi nok i tanke om mere. Jo, skulle vi lige kigge på tegningen, fordi den siger jo, der er nogle kodeord, som jeg i hvert fald gerne vil høre om. Ja. Hvor meget vi nu går rundt, eller hvordan vi står. Ja. Men jeg kan lige komme med den ene af dem i hvert fald. Jeg synes stadigvæk, den er interessant. Det er jo taget fra en bog, som er udgivet, der hedder Familien Adler på Sofienholm. Det minder en hel del om det kort, som jo lige nu hænger på Sofienholm, hvor man bruger det som tavle. Men her er en del flere ting med, som der er givet numre på, som eksisterede dengang, og som har en betydning. Og den, som jeg har spurgt jer om før, og som jeg jo nu har kaldt nummer 24, og jeg kalder den altså bunkeren. Hvad kalder den for? Bunkeren. Bunkeren. Sådan er det ikke nævnt. Den er et sted nævnt som pumpehuset, og andre har kaldt den, hvis der også var selv, elværket. Ja. Men når jeg siger bunkeren, den findes jo, den er der. Og den var åben dengang i 50'erne og 60'erne, hvor jeg var her. Så den legede vi i og troede, at det var en krigsbunker. Men det var det ikke. Det var fyldt med store elektriske tavler og drejehjul og veometre og så videre. Og hvad var det, den gjorde? Den leder strøm til bådtrækket, eller fordi man trak bådene op om vinteren,
på et fint skinnetræk, der lå dernede? Eller var det et elværk som sådan? Jeg har lige slået den op, fordi Det var jeg har også faktisk til, den der. til hvad hedder det, planterne. Det er til at varme drivhusen op, ikke? Wow. Og den var i nærheden af drivhuset. Ja, og det er Freja har ret i det, hun siger der, for jeg kan se i bogen her, at det har været brugt, da der under krigen, da man ikke kunne varme huset, og altså man ikke kunne få elektricitet nok herud, så brugte man det. Altså, Sophienholm var mere eller mindre selvforsynende med meget. Ja, det har det måske været. Det var det, var, og de havde deres egne forretninger næsten. Og legetøjsbutikker havde det. Altså, der var flere legetøjsbutikker, som lukkede i Lyngby dengang, at Sophienholm blev museum. Fordi de købte simpelthen så med alle de mennesker, vi var, at de kunne leve af det, og købmandsbutikker kunne leve af bare Sophienholm. Så det har været altså virkelig store forhold. En anden ting, som vi ikke har fundet helt ud af, og det er den berømte elevator, som vist nok desværre ikke eksisterer mere, som var skjult inde i væggen i hovedstuen, i hovedbygningen, altså lige herinde ved siden af, og bygget i en tidligere skorstning, da man gik fra koksfyringen over til centralvarmeagtig oliefyring, men i hvert fald blev elevatoren bygget, den er meget lille, fordi vi legede i den som børn, hvilket var dødsensfarligt, fordi den var ude af brug nu. Men den var spændende, fordi den lå inde bag den her skjulte dør, og jeg var helt tilbage fra den tid, hvor Oldepar Tiborgvej så fik den installeret for, på grund af dårlig gående, kunne komme op til soveværelsen på den øverste etage. Og museumslederen i dag derinde, Benedikte, fortalte jeg om det forleden dag. Og hun havde aldrig hørt om den elevator. Og hun sagde, Gud, det er jo lige hvad vi mangler. Fordi der er så mange trapper. Og det har jeg så lovet at fortælle hende lidt om, men jeg tror desværre, at den slet ikke kan bruges mere. Og den kan ikke være ret stor, fordi den er inde i en skorsten. Men stakkels jeg som 7-8-årig, når jeg brød ind igennem, blandt andet via de brandtrapper, der stadigvæk var dengang, og derfor jeg kunne komme op til vinduerne og kravle ind og se alle de lukkede lokaler. Og så går jeg fandme ind i elevatoren, idiot som jeg er, sammen med Tutte. Og der er også en metaldør, man lige skal tage fra først, ikke? Ih, hvor spændende. Og ind i elevatoren, trykke lidt på knappen. Tænk, hvis den var faldet ned. Der var ingen kæft, der vidste, vi var her. Vi tog ud hver dag. Wow, siger jeg bare. Der var lidt heldigt. Men det er en spændende historie. Der er nogen, der påstår, at det er Danmarks første elevator. Private elevator. Du kan ikke huske den. Jeg kan ikke huske den. Ja, vi kan også have køleskab, de her frigidarer dernede. Det var det første, som noget, der kunne i hvert fald installeret på privat. Der var De amerikanske. Det store, ja. De hed frigidarer, det var altså en køleskab, det var en lige væg. Jamen, jeg tror, jeg nåede at se de store håndtag. Ja. Ikke sådan her. Nå, skal vi se vinklen. Jo, haven er der. Nej, haven er her. Jeg husker den her. Nej, den er helt inde i hjørnet. Den er helt inde i hjørnet. Og den var meget svær at se. Jeg skal sige noget. Patty, vi vil bare sige tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du har en rigtig dejlig dag. Og så siger jeg. Og tak fordi vi blev inviteret til en hyggelig dag på Sophienholm, selvom den ikke er færdig nu. Var det det? Ja. Tillykke. Tillykke. Fantastisk dag. Er du startet? Nu er jeg startet. På? Ja. Hej Patty, det er en fantastisk dag, og det har været utroligt sjovt at høre om din familie og hele stedet her. Nu glæder jeg mig til, at vi skal ud i det fine vejr og gå en tur. Så John er den næste. Hej Patty. Det er virkelig en fornøjelse at være her og se dit gamle barndomshjem, om man så kan sige. Jeg glæder mig til, at vi skal udenfor og se på den flotte natur. Så vil jeg give ordet videre til Norit. Hej Patty, og hvor er det et godt initiativ, at du holder fødselsdag. Jeg er glad for at være med, og glæder mig allerede til næste år. Hej. Hej Patty, tillykke. Jeg vil sige, at god brunch, og tak fordi jeg er inviteret her til Sophienholm. Jeg glæder mig til at komme ud og gå en tur med jer. Hej Patty, tillykke med fødselsdagen. Jeg synes, det er en super idé at se dit barndomssommersted. Tak.
Er du klar? Jeg er klar. Patty, det er første gang, jeg har mødt dig, men det er en fornøjelse at være her, og jeg nød din whisky. Hej Patty, jeg er familien der. Hej. En lille hilsen til Patty. Ja. Tusind tak for invitationen, Patty, og du skal huske, at jeg hedder Peter Nielsen, og jeg bliver ved med at være Rejles kæreste i mange år. Patty, 57 år. Man kan ikke se det på dig. Godt, du blev klippet. Vi håber at se dig noget oftere. Både før og efter jul. Jeg er meget tæt på, synes jeg her. Zoomer du også samtidig? Ja, jeg er helt oppe i tætten. Det er godt at se dig, Patty, i fin form, og hvilket fantastisk arrangement. Jeg glæder mig til at dyrke de stamtræ noget mere, og få nogle flere historier. Så vi ses snart på Kirkehøj. Okay. Tillykke. Stort tillykke. Patty med fødselsdagen. Med fødselsdagen her på Sofienholm 2006. Ja, det ved jeg ikke. Hvad vil du sige? Jeg har sagt tillykke. Jamen, jeg har også sagt tillykke. Spændende. Ja. Spændende dag. Godt initiativ. Og det holdt op med at ringe. Jeg troede, du sagde, at vi ville synge. Nej, det har du desværre misforstået, Camilla. Der tror jeg, du hørte forkert. Det er nok det. Det er godt. Nej. Ja, men det var tillykke. Ja, tillykke. Igen. Hej Patty. Det er jo fantastisk at opleve det her. Og ikke mindst at opleve varmen i det her lokale, for det er helt utroligt. Men det har været rigtig spændende at høre de der gode historier. Og få et andet indtryk af, hvem du er, hvor du kommer fra, og hvordan din verden har set ud. Så, nok om det. Det har været nogle fede tid, vi har haft, og vi ser frem til mere fed tid. Sådan. Okay. Ja, kære Patty, så står jeg der, hvor du ikke ville have mig til at sidde, men der, hvor min seng var, når jeg boede her på Sofienholm. Og det der er en lille hilsen til dig. Jeg glæder mig til sommer, hvor de så bliver hængt op på, at du vil lave et arrangement af tilsvarende karakter. En lille hilsen til Patty. Hej Patty, en stor fødselsdagshilsen fra mig til dig, og jeg håber, at du får et lige så fantastisk kommende år, som du har haft indtil nu. En fantastisk oplevelse at være heroppe, og meget skønt at høre historien om Sofie. En lille hilsen på din kusine, som ikke så dig, da jeg var lille. Jeg har altid hørt meget om dig, men aldrig nået at opleve dig så meget som de andre. Så det er svært hyggeligt at komme med til den her begivenhed, og det er dejligt at høre alle eventyrene om Sofienholm, og få sat det lidt i perspektiv. Tillykke med fødselsdagen. Jeg er rigtig Ja, det er så meget før, at vi overhovedet på stave til fjernsyn, ikke? Jo. Og der var han opvarmet. Hvad var det med øret her, sagde Eva? Var der et øre der? Ja, det ligner et øre, ikke også? Ja. Men det var op på Mars. Nå, det var på Mars. Ja, så det er, hvordan man tror. Er jo var oprindeligt flere rum. Der er blevet bygget en del om. Og på et tidspunkt, hvor vi havde solgt vores villa, eller far og mor havde solgt deres villa, og ikke fået købt en ny, så skulle vi bo et eller andet sted. Elleværsvej til Svejbersvej. Smindevej til Smindevej til Svejbersvej. Ja. Så skulle vi bo et eller andet sted. Men så flyttede det herud. Her kom jeg jo, ligesom Patty også, her kom jeg jo meget ofte. Det var et kanonsted. Der var aldrig et øje. Undtagen den gamle gartner Andersen, hvis hus vi kommer op til. Og så var der jo drivhusene, og når det var sæson, så var der i drivhusene hernede ved den oldefars gamle have med terrasserne, hvor han havde lavet forsøg med planter, og de kunne leve heroppe nordpå. I de drivhus dernede, de 2 store lange drivhuse, de var fyldt med vindruer. Og nu var det sådan, det blev ikke særlig vedligeholdt det her. Så kiggen til ruderne, den smuldrede jo. Det var helt fedt. Fordi så kunne man jo komme ind og få fat i druerne, og det var et stort hit også for venner og sådan noget. Heroppe, der boede vi så. Mit værelse, det var der, hvor min datter sad, der havde jeg min seng. Og
som Peter fortalte, så var der de her brandtrapper. Ude for det vindue der var også en af de der stigetrapper. Og det var rigtig lækkert, fordi når far og mor så sagde, kan du godt gå i seng og godnat og sådan noget, så var man pænt og artig dreng, og så gik man herop og gik i seng. Når der faldt ro over huset, så ud den vej og ind den vej igen. Patty og Tusse boede så i et rum, der ligger her bagved. Og de boede herovre. Ja. Og så var der sådan en mellemgang herovre. Men det var selvfølgelig et dejligt sted at bo. Bagsværd Sø, lige ude foran. Den lokkede jo også, der er jo mange numre. Og apropos det der med, at den ældre generation der ikke måtte gå ned på søbredden, det kan jeg godt huske, at det blev også strengt forbudt. Fordi søen var farlig. Men når man så blev lidt større, og det bedste ved fristelser, det er altså at give efter. Tro mig. Noget med at svømme om kap over til øen og svømme tilbage igen. Noget med, når vi havde robåden der, at vi så 2 mænd sejlede ud, og så trak vi over ind og lagde dem. Og så galt det om at smide hinanden i vandet. Og den, der røg i vandet, han skulle så hurtigst muligt tilbage til båden og tage fat med 2 hænder, så blev han helt op. Hvis han ikke nåede det, fordi den anden skulle have fat i årene og roligt, ikke? Så fik man lov at svømme hele vejen ind. Det var ikke så populært hos de voksne, så det var nok en medvirkende årsag til, at jeg blev sendt til Færøerne. Men som sagt, der var ikke et øje, og når I nu kommer rundt, og I kan faktisk også se det her, nu er alting jo blevet friseret. Det ser nydeligt ud, det er dejligt, det forstår mig ret. Men dengang, der var der altså mere vildt. Blandt andet på stierne hernede, der var jo huller, og der var rødder, der voksede henover, ikke? Og til at starte med cykler, så var det jo altid at køre race og senere med knallerne, fordi der var jo ikke et øje. Og det gik godt, det er ufatteligt. Altså, vi styrte mange gange, der var ret ud, der kom til skade. Og ellers så er, når vi nu kommer til at gå rundt, jamen så er der jo mange spændende ting. Det jeg kan huske fra dengang især, det er, når I kigger ud den vej til staldbygningen og har den staldgang, hvor mange svaler der var hvert år. Og så var jeg dybt fascineret, jeg ved ikke hvorfor, af svinestien. Der var ikke noget svin i. Men den bygning, den har også altid fascineret mig. Den kommer vi jo også forbi, ikke? Det ved jeg ikke på vejen over. Det er Eva, der ligesom har en plan, ikke? Som nogen. Jo, jeg synes, vi skal tage det pæne ved Sofienholm først. Ikke? Det er at komme ud på terrassen og ned, og så gå ned, og så gå op. Og så kommer vi selvfølgelig forbi det andet også. Så skal I jo også lige vide, at jeg tror også, at vi skal tale om stierne, fordi der var meget stande, og for eksempel Peter Dyrlæs far og Bjørn, de havde en aften hugget en af bilerne, der var, og så havde vi kørt dødsræs på de der stier, og det var altså blevet en rigtig stor blade. Der var også noget med, at Peters far, der var noget med din far også, med biler et eller andet sted, hvor de ikke kunne få den op igen, og de måtte have, hvad var det, de skulle have? Hvad var det, han havde kørt galt med? Ja, vi kan ikke. Okay. Nu til gengæld kan jeg huske, han havde jo privatcertifikat, så han havde en flyvemaskine. Ja, der hed Gypsy Moth, hed den. Det var sådan en 2-plan, biplan der, som så kom man samtidig flyvende her foran. Og så kunne vi stå og kigge på ham. Og så landede han hernede? Ja, han landede på. Han landede og det var det, han havde svært. Der havde han enormt svært ved at få den op igen, fordi han kunne ikke få farten op på til at få den. Jeg kan ikke rigtig huske, hvordan de løste det. Jeg tror, det blev kørt over til en flyveplads. Altså, men noget med skilten havde ikke? Jo, ja, man kunne, altså, kunne man gøre. Man kunne tage vingerne af den, ikke? Og så blev den kørt væk på en lastbil og så over. Og Peter på Nava, der fløj i børsen til bedstemors rædsel, fordi så fløj han under badebroerne, og de var jo temmelig lave. Og hun var altså ved at få et chok. Jo. Men jeg ved ikke, hvorfor de kunne forhindre ham i det, men han blev ved.
Jo, men altså, det måtte man jo så ikke. Jeg ved ikke, der var heller ikke nogen, der... Jeg ved ikke, om... Hvis der er ikke nogen, jamen, altså, der er nævnyttig at melde til, altså. Hvis han blev meldt til offentligheden, så tror jeg nok, han havde fået en ordentlig næse, ikke? Men det der tog var bare ikke nogen, der gjorde det. Nå, nej, selvfølgelig ikke nogen i familien. Nej, der kunne også sige det. Men jeg tror aldrig, der blev noget ballade af den. Men det er der ikke noget. Jeg var også oppe at flyve med ham, det var sjovt. Landede den her? Ja, han landede jo, og det... Ja, altså, lidt på der var ikke så mange høje træer der, så der var lidt mere plads. Og så må jeg huske, den havde jo en meget kort afløbstid. Jeg kan huske en gang op på, jeg så det ikke selv op på Skagen, hvor der virkelig var meget vind, og der så lander man og starter mod vinden, og der sagde de, der var så meget vind, så den landede på den måde, og så da den ramte jorden, så stod den faktisk stille med det samme. Så altså, hvis det blæser godt, så skal man næsten ingen, altså hverken afløbs- eller tilløbstid til, eller plads. Det er noget, der har ligget, fordi jeg hørte jo en mor fortælle om flyveture til Anholt om sommeren. Det der med, at der er flyvemaskiner. Det er på et meget senere tidspunkt. Ja, men jeg siger, jo. Er åbenbart. Er onkel Svend flyver? Nej, det gør han ikke. Hvem var så, der fløj over til Anholt? Jo, det var onkel Svend. Han har ikke fløjet selv. Nej. Der blev anlagt en landingsbane på Anholt. Ja, i nærheden af det hus, som min bror Bengt byggede til sådan. Ja. Som eksamensopgave for akademiet. Men ja, Svend har aldrig fløjet. Nej. Godt for det. Ja, men... Nu tror jeg, vi skal... Må jeg lige jeg kom i tanke om 2 anekdoter til det for så vidt. Det er den ene, det er jo ligesom for at rundskyde den der... Ja, det var nu rigtigt. Familien var altså helt utrolig dyretosset, altså, og kunne netop finde sådan noget med rotter. Men der havde, en af dem havde en hund, en frosthager, hvis nok, der var helt tosset med at fare ned og gø, når der sejlede nogen forbi, altså robåd eller kanoer eller sådan noget. Og de spekulerede på, hvordan sådan de kunne få dem til at holde op med det. Og så gjorde de det måske ikke særlig dyrelig, men der stod en meget stor flagstang, og der bandt de snoren fat i halsbåndet, og så startede de den lidt over, og så stod de og kiggede, og så for den afsted, og så op i luften og ned igen. Den gjorde det 2 gange, så gjorde den det aldrig mere. Den anden ting, jeg kom i tanke om, det var faktisk i det norske hus, som vi også kommer forbi, der stod et spinet, altså en forløber for et klaver med sådan en lidt anden mekanik, og det stod der i mange år, men så blev det stjålet. Man regner med, det er det uden tvivl, altså nogle både. En båd, der kom ind, og så gik de op, altså så tog de væk. Og det siges, at Weisse, og det er rigtigt, der har siddet og spillet der, og har komponeret Flyv over Furesøen. Ja, det er sandt. Ja, problemet var jo, at det blev til Furesøen, for det var svært at synge flyv over Bagsærsøen på. Så det blev Furesøen i stedet for, selvom det faktisk foregik her. Ja, det var det. Ja. Jamen, så tror jeg, vi skal gå ned til den store trappe. Vi skal lige lave det foto, der er for os til mens. Herovre på mig. På min også. Så er det kun dig og Margrethe. Men spørgsmålet er, om det står rigtigt, fordi det skal også være... Jeg kan ikke se den bag i, så hellere komme ned ad trappen, end at stå om bag i. Jeg kan ikke se den, der står i anden vej. Så hellere komme ned ad trappen. Vil du have på begge sider, Camilla? Vil du have på begge trapper, eller kun på den ene side? Du dirigerer. Ja. Så kommer du ind imellem. Så kommer jeg her. Sådan der. Længere tilbage. Må I kigge på mig og sige... Fordi at træerne var så højt oppe, at du kunne ikke se det op fra med fly. Så de holdt store havefester der med lys og lamper. Det var sådan et lille lyspunkt. Det må have været fantastisk flot med de der lamper. Jeg kunne prøve at fortælle mig om det. Det er rigtig forestille mig. Det skal du lige have med, at i helt gamle dage, så sluttede længerne nede i en ædelgræn.
Okay. Det var blandt de første ædelgrans, der kom til Danmark. Okay. Det var nemlig fordi alle ejere af Sophienholm af en eller anden grund har alle sammen været botanisk interesserede i større eller mindre grad. Og derfor er Sophienholm, der er plaster til med alle mulige mærkelige planter, som ellers ikke var her. Og da ædelgran så blev introduceret i Danmark, så er de første steder, der kom, det var dernede. På samme måde som hernede lidt senere, hvor vi har en kærminderhøj. En lille blå blomst, som blev taget med af brunerne. Af Frederikke Brun, ja. Fra Italien. Men det var igen et forsøg, ligesom vores oldefar med haverne her, hvor han lavede terrasser og eksperimenterede med, hvad kan der egentlig vokse her, så langt mod nord. Så hernede, der lavede dem, der havde det før, de lavede forsøg med kaminer. Og til alle store overraskelser, så bredte de sig. Og ja, da jeg var her sidst, der var de der stadig. Ja. Og det, som man så lige skal bemærke her, som er lidt sørgeligt, synes jeg, apropos Jørgens graner, at hele det her, herfra, er fredskov. Og der måtte ikke fældes træer. Og det har Lyngby-Taarbæk Kommune altså blæst højt og flot på. Så bliver lavet de der store græsplæner, som altså faktisk er ulovlige. Så var der derinde to glasrammer. Den ene med blåt glas i, og den anden med orange. Og så kunne man, når vejret var som i dag, kunne man gå ud, og så holdt man det op. Og så kiggede man ud, og så så det ud, som om der var solskin. Og hvis det var solskin, så kunne man holde det blå op, og så så det ud, som det var nat, og det var måneskin. Det synes vi var rigtig sjovt. Jeg er ikke sikker på, at det ville være så morsomt i dag. Men jeg fik dog lavet en kopi af dem og givet til den skole, hvor jeg skulle fortælle om Sophienholm. Og de synes, det var eksotisk. Men det vi står på lige nu, det er noget nyt møg. Som dreng, så har jeg holdt nogle fødselsdage her. Og det var fedt jo, ikke? Kom så kørende en taxaer herude. Og der var så nogle betingelser. Den ene betingelse var, at de måtte ikke tage nogen med hjem. Alle drenge gjorde ikke. De skulle have dyr. Og lige akkurat herude var der rigtig mange snude. Og ja, en af mine skolekammerater, Henrik Siversen, han kom sådan lidt efter os andre, der skulle køre. Og det var så fint nok, at han havde jo ikke noget med. Og han sætter sig ind i taxaen, og der går ikke ret mange sekunder. Så ryger han nærmest på røv og albuer ud af taxaen. Taxachaufføren blev rasende. Han stank langt væk. Og det viste sig, at han havde puttet de der snoge ind under skjorten, strammet livranden, ikke? Og snogene udskiller jo et sekret, når de bliver bange. Det stinker. Noget så grusomt. Ja. Så det var lidt af det med, at hans far og mor måtte komme ud. Ja, en af Jørgens. Hvem var det, Jørgen? Han hed Henrik Siversen. Han spillede trompet. Jeg kan huske, at jeg fangede en, som havde en bule på midten, ret stor snow. Den havde fået en mus. Og så brækkede den en mus op ned ad ryggen. Ja. Nej. Hvor ja. Er det dog ikke utroligt? Og så fik vi, der er et komfur derinde, og så kom vi op med pandekagedej og så bagte vi på komfuret, og så satte vi pandekager og æsselskiver og saftkager for de voksne. Det er nyt. Ja. Ja, det er bud. Ja, 14 år yngre. Så det her, det er bygget sådan. Jeg kan ikke huske pakkelovnen, der var derinde. Ja, det komfuret var det. Eller komfuret, mener jeg. Jeg synes, en standslighed eller noget tilbage gør det ikke.
Jamen altså, jeg tænkte på det, Jørgen. Jeg ringede til kommunen en måned i træk og spurgte, hvornår de havde tænkt sig at sætte døren i. Den var taget af. Jamen, den var på værkstedet, den kom snart. Så sagde vi, hvad det er vinter. Hvis I ikke sætter derned, så går det hus til. Og så efter en måned, så kom det sådan lidt. Jamen, er det der for noget pjat? Altså, hvor svært kan det være? Du er ikke engang ud af bilen, du kan se det ude på vejen. Ja. Det er meget, jeg er på. Har du stjernen. Batteri med Stjernen i vores film. Har du batteri med? Det er ekstra batteri. Har du det? Det har du. Ja. Hvorfor er du lys på? Det ved jeg ikke, det er ikke mit kamera. Det er modlys. Nu er du helt hvid. Er det dig? Nej. Så er du ikke den der liste i går? Det må også være en af mine kusiner, ikke? Grænkusine-niveau. Jeg kan ikke synge, men jeg skal sige tusind tak for det. Det var fandme i orden, og det var meget dejligt at være sammen med alle mine venner og familie. Så Så vil jeg bare sige tillykke, Patty, og held og lykke, og dejligt arrangement, vi havde i dag. Jeg henter lige bilen, og henter i vejen med bilen, fordi den kan føre på. Så jeg stjæler lige adgang. Jeg henter lige min bil. Ja. Hej, Patty. Du har altid haft et meget, meget stort plads i mit hjerte, og jeg tænker på dig, og jeg tror, vi vil kende hinanden til vi dør. Sådan er det. Hej. Nu? Patty, jeg er på nu. Patty, jeg vil bare sige, super arrangement, super event det her. Det eneste, der mangler, det er det lille plastic badge, og så måske et armbånd, ellers er det bare... Er det okay? Ja, det er så godt. Og stort tillykke, Patty. Bine, hvis søster Margit og Bine er nok de smukkeste piger, jeg nogensinde har set. Kan du ikke sige det igen? Jamen, det kan jeg godt. Vi har billeder af dem, der viser det. De var så ufattelig smukke. Altså, familien var generelt bestod af rimelig pæne mennesker, men de to følte. Er du ikke enig? Jo. Der var ingen toiletter. Jo, der var ét. Nej, det var bad. Og så fik ham brugen der, så han lavet et... Ja, vi er helt der tilbage. Ja. Det er før det er så nede i kælderen fik han lavet noget, der var meget usædvanligt. Et badekar. Men toilettet for hele huset, det var stadigvæk der. En af grundene og der var ikke nogen indgang fra fløjene ind til hovedhuset. Og Brun, han var jo absolut han var en af Danmarks rigeste mænd dengang. Og han var meget påholdende. Og hans kone var jo meget kulturel, og der var 1 million mennesker her. Der var masser af digter og sådan noget, og det kostede jo det hvide øjnene. Og det brokkede han sig altid over, men hun havde jo kommet lidt deromkring. Men øverst oppe, der er svær adgang til de rum deroppe. Og det skyldte, der trak han sig tilbage. Og det var hans, der skulle ikke komme. For han ville ikke være med til alt det kamp. Men nu må man jo sige til nymodens folk, at det der ikke var toiletter, var altså et stort problem. Fordi dengang det kunne vi alle. Og altså det har jeg selv været med til, og så gik vi ned og tømte dem ud. Med mindre du var en anelse uvåren, hvad jeg i overhovedet ikke var. Jeg hørte det. Nu har han fået Svali til at finde en anden, så nu bliver han sgu bare. Nej, Jeg tager lige de der sorte streger væk, ikke? Men da vi boede der, de sorte streger. Da vi boede deroppe, der havde vi en natkolde, og mine klassekammerater og jeg havde boet der, og så havde vi fritid om natten. Og så skulle vi altså gå den vej ned, ikke og fritid gå hele vejen derover. Så var det jo lidt hurtigere lige ud af vinduet, og så kom onkel Ib gående. Vi var altså sådan et stykke fra at smide det i hovedet på ham. Og der er ingen tvivl om, han opdagede det. Ingen af os, der snakkede om det nogensinde mere, og det var sidste gang, jeg tissepotten ud af vinduet. Jeg kan huske, at Bine havde soveværelse. Ja, men det var til allersidst. Og der var der en cykel, hun lige kunne stikke af med. Altså ud af vinduet, og så på den cykel, der stod her, og så afsted. Det ved I måske ikke. Nå? Nej, men altså det var jo... Jeg måske ikke have jamen det var jo efter, det var jo ligesom efter, at hele familien var der. Der var det jo ligesom
dele af familien, der boede der. Altså Moster Gerda og onkel Paul, ikke? Og onkel Bjørn og Ilse, der boede der. Alle kattene dernede. Ja. Og det ødelagde hele rummet, og gulvet rødnede. Ja. Fordi katten skid og tissede, og der blev ikke gjort noget ved det. Ja, det var det, man kan misforstå. Ja. Men nu taler jeg sådan set om den periode op til Karins bryllup, hvor det blev brugt af hele familien, ikke? Og hvor det fungerede som i gåseøjne det gamle Sofienholm. Så var der nogle år, hvor det ikke var det gamle Sofienholm, men så blev det brugt på en anden måde, ikke? Men i gamle dage, og i oldemors tid, for eksempel, da mor var lille, og mor fik i 1899, der var været 14 år. Jeg er ikke sikker på, at jeg ikke har billeder af dig her. Fordi der var mange, der var 2 meget fine sandkasser. Og den ene var lige her. Og så stadig. Man taler om det. Men de ville jo gerne have som i brug. Men det vil betragtet som meget usundt. Tillykke på fødselsdagen, og det har været rigtig hyggeligt at være herude. Og ja, hej. Du skulle synge? Nej, det var det, jeg ikke skulle. Det var dig, Camilla. Jeg blev spændt om. Skal jeg tage nu? Hej Patty. Det var et enormt godt arrangement, det her. Det synes jeg nok. Nu har jeg også sendt... Du fik Troldebogen af mig. Jeg var ikke sikker på, at du havde den, men så hørte vi bagefter, at du ikke havde den. Så det var da fint nok gjort. Og så er også den der DVD, men det kan du se. Det er en anden historie. Hej. Ja, det går der ud fra, det plejer at være. Hej Patty, og tillykke med fødselsdagen. Jeg glæder mig til at komme næste år på samme tid. Det kan blive hyggeligt. Hej hej. Nu. Her Patty, det her det var en fremragende idé, og vi glæder os meget til, at du laver et nyt initiativ, og det kan jo være, det bliver til foråret. Jeg siger på gensyn. Hej Patty, det var en meget spændende dag. Vi takker mange gange for Kenneth og mine venner. Hej Patty, jeg ønsker dig mange gange tillykke. Det har været rigtig spændende, synes jeg. Ja, jeg har ikke rigtig andet at sige. Mange gange tillykke med fødselsdagen. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Det er det Pattys fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gavefod, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Tillykke! Hej Patty, tillykke med fødselsdagen. Det var rigtig, rigtig hyggeligt at være her, og jeg håber, vi snart ses igen.